Jeg hedder Magnus. Jeg læser civilingeniør og robotteknologi på 3. semester. Jeg begyndte at læse robotteknologi, fordi jeg synes, at robotter er super spændende. Det var det, jeg havde lyst til at lave resten af mit liv. Det gode ved det faglige her på studiet er, at vores undervisning er som klasseundervisning. Så det ikke er store forelæsninger, hvor man kan blive tabt. Altså jeg brænder for semesterprojekterne, fordi jeg synes, det er det mest spændende, og det er der kommer til at ske mere, hvor man kan se, hvad det, man lærer, det bærer hen. Virkelig får lov til at bygge noget eller skabe noget. Underviserne er super kompetente, og I virkelig, hvad de snakker om. Og vil gerne sørge for, at man som studerende bliver presset, til man fejler, så man kan komme op igen og arbejde videre derfra. Så det naturvidenskabelige robotteknologi, det fylder meget, fordi vi har meget matematik og meget fysik. Og især matematikken er vigtigt, fordi det er et af de bedste værktøjer, vi har til at programmere og lære at styre robotter. Man behøver ikke nødvendigvis at være mega god til alle naturvidenskabelige fag. Man skal bare ville kunne klø på, når det kommer til det, og ikke give op, bare fordi at matematikken er svær eller fysikken driller, så skal man komme videre, fordi at det er værktøjer, man kommer til at bruge. Jeg føler, at ingeniøruddannelser de adskiller sig mest fra andre uddannelser på den måde, at man får lov til at anvende ens naturfag. Man kan se, at robotten kan bevæge sig fra A til B ved hjælp af det regnestykke, man har stillet op. Når jeg er færdig som robotteknolog, så vil jeg gerne komme til at arbejde i automatisation af biler og få biler til at se ting, og det man kunne gøre med Computer Vision, som er et speciale på kandidaten.